De damer og herrer, velkommen til del 3 af Valley Spring Farm Simulator serien. Jeg havde nogle problemer, eller det hedder så, at jeg kvajte mig. Jeg lavede en fejl, og det resulterede så i, at jeg kørte en lille times tid, uden at det optog noget, jeg kunne bruge til noget. Så ja. Det, der er sket, det er, at jeg fik købt en opsamlervogn, og den kan I lige se bagefter. Jeg har fået købt Kubota teleskoplæseren og en dejlig stor skov. Jeg har fået markstak til høet her. Hvorfor er det hø? Det er græs, jeg samlede op. Nå, ja, jeg giver for tabt. Det ved jeg godt nok ikke, hvorfor. Der står der, at kom 48 kubikmeter i. Jeg kan sige, at jeg har nok smidt 5 eller 6 kubikmeter i af 25. Så jeg skulle være over 100. Men det kan jo være, fordi at der ligger noget udenfor her. Alt det her, det skal lige skrabes op i. Det er den medium størrelse markstak. Jeg kan lige prøve at vise det, hvad det er for en, jeg har købt. Den der silo. Og den, der ligger her, det er, jeg tror, det er den lille i den her, hvor der er dæk med. Det er vist en medium. Ja, det er vist en medium, ja. Den kostede 6.500. Og ja, der står jo ikke, hvad medium er. Medium, det må så være den fysiske størrelse, og ikke kapaciteten, selvom kapaciteten vil hænge sammen med den fysiske størrelse. Så det vil være rart, så nu stod 250.000 eller et eller andet. Og hernede fik jeg ikke tur at fylde mere i den, fordi den blev godt nok dum at køre op af. Der har jeg brugt, jeg tror det er en large af den her. Yes. Og det er da meget nemmere at fylde i. Og der, den er selvfølgelig noget større. Der er masser af plads til, at jeg kan køre to gange. Så ja, jeg skal lige have pakket det her, og så have det wrappet. Eller dækket over. Og ja, den er ikke særlig tung, den her. Så det kommer til at tage lidt lang tid med den. Så det dropper jeg, og så turer jeg til bare traktoren og koble vognen af. Og vognen, det er en krone. Så lige her. Nej, det vil ikke. Det er den her. Jeg kan faktisk lige prøve at gå ind under maskinerne. Hvor er den? Og vi lige nøjagtigt der. Det er den her. Og så er kapaciteten på 25 kubikmeter. Så den kræver kun 20 heste, og det var ikke meget. Så den kan også tage på de dejlige bakker. Og den koster 12.000, ja. Og så tror jeg faktisk, at det i video, ja, video 2, at lyden der var lidt, den har jeg lavet en fejl i. Så spillelyden var for høj. Nu har jeg skruet spillelyden ned i 50%. Så nu skal du gerne passe, ellers må du sige til, om man skal kunne, eller skulle spille lyden lidt op, eller hvad jeg skal, eller ned. Men når jeg var i gang med at samle op her, så der kan jeg lige godt Logitech. Jeg har ikke noget positivt at sige om Logitech, det havde jeg engang for 15 år siden, men så blev de ligesom alle andre firmaer. Så jeg har ikke noget positivt at sige om Logitech, så lad være med at købe Logitech.
og lad være med at spørge, hvad jeg mener om Logitech, fordi Logitech har ikke noget positivt at sige om. Og så lader vi den ligge der, hverken deres produkter eller deres software. Godt. Vi skal have samlet noget græs op her. Så er vi med at tælle den. Der, og vi skal have fra et blå nummer, eller måske en hjælp. Og måden jeg ved på, at den er fyldt op, når sådan jeg skrukker for alle de her skærme noget her. Det er, at den simpelthen stopper af sig selv. Så det er jo dejligt. Og den pivlyd der, det er, når man hæver og sænker og opsamler. Jeg bruger faktisk joystick til nu til alle funktioner, så når det er faktisk dejligt realistisk, fordi Sidetech side panel, det der egentlig nu hedder Logitech side panel, knapper nogle gange reagerer de, andre gange så reagerer de to gange, andre gange så reagerer de slet ikke. Og så den lille joystick, der sidder der på, den er simpelthen for lille, og der mangler knapper på den. Altså, jeg vil gerne have sat nogle flere knapper på den, og akserne de er dumme. Så det er simpelthen, gør man det. Så er det godt, man har noget efterdrejer, noget kvalitetsdrejer. Vi kan se, der er kommet noget mudder op der. Jeg har det mod inde, der gør, at når jeg laver hjulspind, så ødelægger jeg sådan set marken der. Og så ser det ud til, at der er hjulspind. Det kan I se der. Lige herude til venstre her. Der. Det er faktisk ret realistisk. Så jeg prøver at gøre det så realistisk som muligt. Vi kender til et mod, som kan gøre noget mere realistisk, som det ikke ser ud til, at jeg har inden allerede, så bare sig til. Jeg prøver den, der hedder, det er et mod til græsken og sådan noget, der kører, som faktisk laver flere stater, når du skal vende. Men problemet med det mod, det er, at når du får to venner, så kan du selv bestemme, hvad stater det skulle være. Når du vender den, så kan du få det til at vende til det bliver våde græs igen, eller semi-tørt, eller tørt. Og det er jo sådan et, hvis du selv skal vælge, hvad det skal være, så er det faktisk lidt lige meget. Jeg vil gerne have haft, at det skulle være sådan ligesom i Cattle & Crops, at du skal vende det et par gange, før det tørrer, og det skal ned på en vis antal procent, og når det så regner, så bliver det våde. Og så det lige skal vende igen, eller afgrøderne, der er nogle afgrøderne, der går tabt eller noget. Jeg tror faktisk, at jeg skal have en frontkrig på det her. Altså, forestil dig, jeg kører her med 8 km/t, hvorfra blodet er sat til 10. Og hvis jeg nu kun havde 30 heste, hvor man står til at tage 20, eller skulle kræve 20. Det er sådan, ja, det virker ikke særlig rigtigt. Vognen den kører rigtig godt. Det er indagtigt, så det er nemt at komme rundt med. Og 25, der stopper den, så er den fyldt. 25 kubikmeter, det er nogle rigtig gode kapacitet. Når jeg læser af her, så skulle jeg egentlig have haft fart på den på 1,5 km i timen, men jeg kan kun have en eller to. To, det er for hurtigt. Og så bliver man nødt til at stoppe igen, og så kommer sådan en kæmpe bule der. Så jeg har fart på den på 1 km i timen. Og så det håber jeg faktisk med den række her, der kan starte lidt længere inden.
Og vi ser over i den anden ende, der mangler noget. Det må så være... Trin 2, skal vi se. Det må være der, så. Og... Det kommer til at passe mig ret godt. Bum. Det er simpelthen lækker mod det der med auto eller fartpilots trin. Det er godt nok et lækkert mod. Det ser faktisk ud til at gå fint derhenne. Jeg kigger lige, når jeg tager rundt her, så når jeg kommer ned i den ende, der, så ser jeg, hvordan det ser ud her. Jeg kan ikke huske, om det var i Hamsomlet og 17 eller sådan noget, hvor du faktisk kunne få en plasma eller opsamlervogn, hvor det pakker sig ned i opsamleren. Hvor hvis du nu kørte for hurtigt, eller hvis der lige pludselig kom en ordentlig klump, så kunne det pakke sig, og så skulle du ud, og så rydde det ud igen. Det var faktisk ret fedt, for der blev du nødt til at overholde fart, om du skulle være vågen, og hvis du lige pludselig kom en stor klump, så skulle du lige tage lidt af fart. Det er jo meget fedt. Og så jeg lavede næsten julespind hele vejen op der. Det må have været vådt eller et eller andet. Der er noget mere græs her, end der var på den første mark. Den første mark, det var den der næsten kun trin 1 på afgrøden. Så det gav ikke særlig meget. Jeg kan ikke huske, om det kunne fylde vognen op en gang. Det kan jeg ikke huske. Okay, det så det egentlig fint nok ud. Det startede fint nok inden. Det er en jævn punkt. Og selvfølgelig, ja. Så stopper den i god tid der. Ja. Jamen, jeg får samlet færdig her, og så vender jeg frygten tilbage, når jeg skal til at pakke den her. Ja, jeg fandt ud af, at det der med at pakke silo eller markstakken med traktoren, det ville simpelthen tage herfra så til rigtig lang tid. Og jeg lavede en fejl. Jeg kom til at sige, at Kubota'en teleskop, læser den der, den er købt. Det var ganske enkel himmelhvid løgn. Det var egentlig, jeg havde leget, så den blev lige smidt tilbage igen. Så jeg har lige fået maskinstationen til at komme og hjælpe. Og det er selvfølgelig Hvidemos maskinstation. Kommer i en klasstorian. Kommer lige hjælp med at pakke og rydde lidt op i markstakken.
de havde ikke nogen ledige medarbejdere, men de havde maskinen, så det er faktisk Hvidemos maskinudlejning, som kommer, eller som leverer maskinen. Og ja, jeg burde gå ud og så koble den på manuelt, men det mener det er frontblæsset tilbehør, det kan man ikke koble på den måde. Marken, den er lige her om bagved. Eller markerne. Den er fri. Okay. Går vi op til 30. Jeg kan virkelig ikke se noget der. Til venstre. Den ligger markerne. Pas på, at jeg ikke tager en... Hvad er det? elkabel eller noget. Telefonkabler, dem er der ikke så mange af mere. Så... Og internetkabel, de er gravet ned. Wow, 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 wow. Hvad laver I? Sådan. Ja, trafikken, den er simpelthen bare rædsomme ringe. Sted. Det er her. Og den port, den skal lige stadigvæk have fjernet. Men for det første så på en forkert vej, og for det andet så behøver den ikke være her. Og jeg er da lavet julespind herinde, mand. Fyrhjulstræk eller noget. Nå, jøsses da. Jeg skulle have kørt ude langs siden i stedet for. Se. Højre ned ad spjernen, 30%, 32, 40-50% julespind. Åh, ja da! Hvorfor er der absolut ingen greb herinde i de marker her? Ja, det er bare den lille skov her, eller hvad den hedder. Jeg vil gerne hjælpe med at pakke den noget hurtigere, end at finde nogle vejer og det mere. Der er jo godt nok julespind. Og det er rart nok, nu kan man høre, når skoven går i, eller går i bund. Lige før jeg gør mere markskade her, end jeg har pisket ud af det. Thank you.
Leicester. Det kommer der til at tage lidt tid det her, men det går hurtigt med traktor. Det er helt sikkert. Godt, at det ikke pakker så hurtigt, fordi hvis... Ja, 42.317, og jeg har i hvert fald smidt de der 4-5 vogne, jeg siger, af 25.000 hver. Så det er simpelthen ikke hvor rask det er henad. Så jeg må hellere få lavet den her, eller pakke her, og pakke dernede, så vender jeg frygtelig tilbage. Det er så sidste læs, og 95.000 er der i den nu. Man mister åbenbart lidt, når man begynder at pakke det. Og det forstår jeg ikke helt, men det skal jeg åbenbart have lidt af. Det skulle gerne have været 120 eller sådan noget, når det læs her det er tømt. Jeg siger, at den Class Touring, den er godt nok utrolig behagelig at køre i. Det er faktisk en behagelig oplevelse at køre i den. Jeg kan se, at jeg skal lige have skrabet lidt op. Ja. Enderne skal lige skæres af. Hop, jeg holder med lys på. Men ja, utrolig behagelig at køre i. Den reagerer utrolig godt og drejer, uden at den reagerer alt for meget. Det er lige tilpas, den reagerer med. Så det er ikke så meget, vi har kørt med den her. Det bliver en lille halv time, når det hele er færdigt her. Jeg skulle nok have kørt næsten 2 km i timen her. Sådan er det jo. Lad os gå og tage noget af det, og så lige jævne det lidt ud. Så blev det lige glat lidt ud. Ja. Det gik helt fjernet. Jeg ser, når jeg kommer ud til ænderne, så mister jeg lidt i stakken, for jeg tror, det er det, jeg trykker ud. Jeg skraber lige ind igen. Men lige snart jeg kom ud på marken her, så blev der godt nok lavet hjulspænd. Jeg husker at dreje den rigtige vej, når så er værktøjet, det skal kippes. Ja, der er jo der noget udenfor her, kan jeg se. Det er faktisk rart, at det falder ud, afhængig af, hvor meget du tipper. Så kan man nemlig tippe det af stille og roligt.
nok lige have smidt lidt mere af på anden fælde. Skrab lidt ind herhenne, den herinde her. Det er faktisk ret langt ind, jeg kom der, så tager vi lige to andre sider her også. Sådan, så er det faktisk, så de to stakker her lavet, det er jo de tre marker, og jeg tror faktisk ikke, at jeg kan køre mere i dem. Nu bliver de dækket, og så er det det. Ej, den klump der, den kan jeg da godt lige få ind igen. Sådan, det var bedre. Det er 100%. Så kan jeg få smidt forsending på den. Og så får den lov til at lægge. Og så ved det næste slet, der bliver der lavet hø. Blomme. Og det skal jeg lige op have gjort ved den anden lov også. Og så kan jeg faktisk lige så godt køre traktoren igen. Nu er der ikke mere, jeg skal lave med opsamlervognen. Nej. Og siloen derhjemme. Jeg skal lige køre langs kanten her. Siloen derhjemme, den bruger jeg, når jeg får købt den mark, der er der. Så når vi lyser, og motorblænker. Den her, den skal også lige have plastik på. Bum. Hov, den sidder fast nu. Nå, jamen det gør jeg så. Men hvorfor ser det nu sådan ud? Nå, jamen det ser vel bare sådan ud, fordi det gør det. Skanten her for at ødelægge mindst muligt.
vil jeg hellere, der kommer julespor herude i siden, end det gør enten midt over. Og så skal det også lige trummes og alt det der. Skal jeg lige se, hvad skal jeg til venstre her? Jeg skal huske at køre i den forkerte skråstreg og rigtige side. Ah! Se, ja. Ja, den forkerte rigtige side, ja. Så nu skal jeg bare hjem med traktoren her. Og så må det være det afsnit for i dag. I mellemtiden, eller så vil jeg lige se efter, om markerne de skal vaske, om de skal gødes, eller kalkes, eller trumles. Gødes, det skulle de. Der var vist nogle af dem, der var meget langt nede i, i nitrogen. Og der var også en, der havde noget med noget pH, så det er jo noget med noget kalk. Lige heller få styr på os. Ja. Det blev planen for næste gang, så tak fordi du så med i det afsnit her, og jeg håber som sagt, at lyden er fin nok, ellers sig lige til, så får jeg det rette igen. Og jeg beklager, at jeg lavede ged i den med lyden til afsnit nummer 2.